Spooktober med gentest. 31 dag, 31 spil, 31 videoer. Det var sgu okay. Ja. Og i dag, så jeg ved faktisk ikke, hvad der er i den her kæmpe store... Darth Maul pose. Darth Maul pose. Darth Maul. Han uddeler bare øretæver og ja. Spookiness. Darth Madsen. Så lad os lige se, hvad der er inde i. Ej. Dead Space. Dead Space. Den er uhyggelig. Det er et hemmeligt sted i rummet, og der er ingen, der kan høre os. Det er rent faktisk et virkelig uhyggeligt spil. Ja. Hvad synes du, det bliver hoff? Det er godt lige. Ja. Hvis det er godt. Vi er rundt og tæver folk ud i korridorer og skyder de her monsterer med taktiske skud, så de mister nogle af deres lemmer, og så hvis de lemmer er dræbt. Ja, ja. Det var godt. Var du også... skidt, du også lige i bukserne, ligesom Mathias, han gjorde... det mikrovoff, de bare kom kravende hen imod dig. Nej, det gør ikke. Hvordan ved du det? Jamen, jeg ved alt om dig. Kan man stadig lugte det? Har du lige spillet det, før du kom ind, eller? Nej. Jeg tilskalte dem med Pooper Moffs. Ja, Pooper Moffs. Pooper Moffs, ja. Jamen, det er et fucking uhyggeligt spil. Ja. Det er et virkelig uhyggeligt spil. Jeg synes også, det er uhyggeligt. Jeg synes faktisk, det er helt uhyggeligt. Ja. Synes du virkelig ikke det? Jeg synes, det er, der er en fed stemning. Ja. Lidt uhyggelig stemning, men ikke sådan vildt uhyggeligt. Jeg tror også meget, at vi snakker om mange gange, faktisk. Det er, vi snakker om en podcast, det er på sidste punkt. Jeg tror også, vi snakker om det. Ja, vi snakker to omgange. Har vi det? Ja, vi snakker om det sidste gang. Jeg har men det er fordi, jeg ser det lidt som sådan en body horror. 90'er body horror slasher film. No. Jeg kan godt lide dem. Jeg kan godt lide deres trupper og sådan noget, og jumpscares og sådan noget, men de er mere sjove, end de er for mig. Okay. Har du prøvet at sidde bare med høretelefoner på og spille det i mørket, og bare virkelig lade dig opslå af det? Ja, jeg har prøvet mørket, og så er jeg ikke prøvet høretelefoner dog. Det kan godt være, det hjælper, men jeg har prøvet med surround sound. Okay. Og så spille det. Ja. Og jeg synes, lyddesign er rigtig godt. Ja, altså, helt vildt godt. Helt vildt fedt. Og det spiller det stadig står mest uhyggeligt i det. Det er faktisk ikke engang det er turen der, hvor man vender tilbage til den her rekreation af det skib, man er på i etteren. Det er også virkelig uhyggeligt. Der er det meget. Ja. Men turen er jo mere et actionspil end etteren. Ja, det er mest sådan, ikke? Altså, men dermed sagt, turen er godt. Vi snakker ikke om træerne. Snakker ikke om træerne. Nej. Eller den der frygtelige spin-off. Ignition. Det var okay. Jeg tænkte på Ignition. Oh, yeah. Der var også et frygteligt Dead Space spin-off til iPad. Et eksklusivt iPad-spil, som jeg spillede. Okay. Ja. Det hed bare Dead Space. Altså, jeg troede, det var en port af dem, men det er sit eget spil med sin egen historie. No. Det er virkelig dårligt. Wow. Sådan helt usandsynligt dårligt. De har også fjernet det nu. Jeg har det stadigvæk til min iPad, og man kan ikke... Du kan ikke spille længere, fordi den crasher bare, du går ind i det. Det er sådan lidt ærgerligt. Men ja, der var nogle dårlige Dead Space-spil, men etteren, det holder altså. Etteren og toeren er super.